Godmorgen alle sammen, og velkommen til min vlog i dag. Det er virkelig underligt det her, at jeg snakker dansk. Men der er rigtig mange af jer, der har spurgt, om jeg ikke kunne filme en vlog, hvor jeg snakker dansk. Fordi I godt kunne tænke, at jeg hører sproget, så det gør jeg i dag. Jeg skal på arbejde om en halv times tid ud i genbrugshallerne. Og har faktisk været i gang med et sygprojekt, inden da har sittet med det om. Men vejret er så smukt i dag. Det er sikkert super koldt, men jeg er virkelig sådan forårshumør, så derfor har jeg besluttet mig for at have den her sweater på med de her forårsblomster, som I så i min video fra den anden dag. Mit vintage haul. Og så har jeg den her dungaree kjole på, som er fra Monkey. Så ja, jeg smutter på arbejde om en halv times tid, og jeg tager jer med i løbet af i dag, hvor jeg snakker dansk i min video. Det her er det sygprojekt, jeg har været i gang med. Jeg er faktisk i gang med at lave en kjole, som minder lidt om den, jeg har på. Så jeg bruger det her gamle stof, som jeg har fundet i en genbrugsforretning, og så er jeg så gået i gang med at sy det om. Men min symaskine driller lidt lige nu, så det hele ser faktisk lidt kaosagtigt ud i min stue. Men det må jeg se på senere. Den er faktisk næsten færdig. Så smutter jeg på arbejde. Så nu er jeg på arbejde. Jeg fanger jer senere, når jeg er fri. Men se, hvor blå himlen er. Jeg glemte fuldstændig at vlogge her efter arbejde, men der skete heller ikke. Der er ikke sket så meget. Min mor kom, og jeg hjalp hende med nogle printerting. Og så har jeg lige gjort mig klar, fordi nu skal jeg faktisk på date. Så solen er ved at gå ned, klokken er lidt i 6, og jeg er på vej på date. Så lad mig lige vise jer, hvad jeg har på. Så det her er, hvad jeg besluttede mig for at have på. Jeg har lige taget en hue på til min cykeltur, og så har jeg den her røde vintagejakke på, som I så i sidste video. Og indenunder har jeg en kjole på med en skjorte under. Ja, det viser jeg altså ikke lige nu. Men jeg er på vej ud af døren, jeg tager afsted på date, og jeg skal nok opdatere, når jeg kommer hjem. Jeg laver mig lige lidt ovenkartofler med salt på. Måske putter jeg også lidt oregano på. Sagen er den, at jeg troede, jeg skulle komme hjem omkring klokken 8. Men klokken er snart 10. Så det har været en lang date, længere end jeg regnede med. Og jeg er først lige kommet hjem og har ikke fået aftensmad. Så det er det, jeg er i gang med at lave. Daten gik fint. Det var super hyggeligt. Jeg fik noget cola, og han drak øl og kaffe. Men det gik faktisk rigtig fint. Det var en rigtig hyggelig date. Jeg ved godt, at vloggen i dag ikke er vanvittigt lang, men jeg tror faktisk bare, at jeg slutter den nu, fordi den her video skulle ikke være vildt lang. Det var bare lige fordi, der er nogle af jer, der har været super nysgerrige på at høre mig snakke dansk, og høre en video, hvor jeg snakker dansk. Så derfor tænker jeg, at jeg afslutter min vlog nogenlunde her. Jeg håber, at I hyggede jer, og I godt kunne lide den, så må I godt efterlade en thumbs up. Vi ses snart. Farvel.